Goddag, Hemmelo. Der er vi her. Nå. Velkommen. Mange tak. Er de klar til at fortælle os alt om operaen? Alt? Det var stærkt sagt. Men noget. Det er vægtløfter, hva'? Ja. Det skal bare sidde ordentligt. Ja, det er det. Skal den drejes? Okay. Sådan der. Okay. Jeg skal sidde og tage lige ud. Ja, det skulle gerne. Ja. Operaen er den dyreste gave, Danmark nogensinde har fået fra en privat donor. Tanken om, at en enkelt person skulle donere 2,5 milliarder kroner til staten, tror jeg ikke, der var mange, der havde forestillet sig. Det lød helt utroligt. Jeg troede faktisk ikke rigtigt i mine egne ører. Jeg troede, det var en spøg, da jeg først hørte, at vi fik et operahus for æren. Hele huset er konstrueret med råd fra verdens førende specialister i lyd- og teaterteknik og tegnet af arkitekten Henning Larsen. Det her, synes jeg, er meget simpelt og enkelt og monumentalt. Gaven er udsmykket med dansk kunst i verdensklasse. Jeg har fuldstændig frie hænder, og det er faktisk enestående. Jeg har faktisk aldrig haft en opgave, hvor jeg har arbejdet så frit. Og selvom operaen er større end 3 Oslofærger og er spækket med den nyeste teatermekanik, er den blevet færdig på rekordtiden 4,5 år. It's certainly been a record. I know of no other in my 35-37 years work in this field that has actually been done as quickly. Det er efter min bedste overbevisning en fænomenal akustik, der er kommet her. Måske en af de bedste akustikker, jeg overhovedet har været i Europa-hus. Dette operahus kommer til at bære mine forældres navn. Og det ligger nok kolossalt på sinde, at der efterlades noget til fremtiden. Og det skal jo ikke stå i decennium, det skal stå i et par hundrede år. Der efterlades noget til fremtiden, som jeg synes, at mine forældres navn kan være bekendt. Og det er så forklaringen på, at de går så grundigt til værks? Ja, ja. Først er jeg lavet på en vis fasong, og for det andet, så føler jeg et ansvar for, at der efterlades noget, og derfor går jeg selv grundigt til værks. Jeg er grundig. Operahusets historie begynder med Mærsk Mc-Kinney Møllers personlige fascination af den såkaldte Amalienborg-akse, som i 250 år har været et af de få arkitektoniske monumenter i Danmark, som er beundret i udlandet. Hver side af aksen spejler sig i næsten perfekt symmetri fra Marmorkirken over Amalienborg Slotsplads ned til havnen. For kun 5 år siden endte aksen på den anden side af vandet i et skrab sammen af skure og fabrikshaller på Dokøen her. AP Møllerfonden købte øen for 120 millioner kroner og begyndte derefter at overveje, hvad den skulle bygge på grunden. Ja, nu nævner de selv aksen der. Hvorfor betød aksen? De siger, at man næsten glemt. Hvorfor betød den så meget for dem? Jamen, man får sådan en visse kæphest i livet, og jeg havde fået den kæphest ind. Og arkitektonisk, så skulle den sluttes af med noget markant, så naturligvis. Hvordan opstod ideen om, at det skulle være en opera? Vi havde mange eller forskellige tanker. Vi havde tanker om et koncerthus. Den tanke lod vi falde. Og så kom der andre tanker på banen, og et operahus blev nævnt og blev droppet, fordi det var den dyreste af alle tænkelige løsninger, og fonden følte ikke, at den havde råd dertil. Og så arbejdede man med andre tanker, og til sidst kom operahuset tilskyndet af forskellige rådgivere op igen, og så besluttede fonden sig for et operahus. Og så var det rettet henvendelse til statsministeren for at høre om Don Nyrup Rasmussen. Han så meget venlig imod mig for at høre om staten ville modtage et operahus.
Det Kongelige Teaters problemer havde været diskuteret i overvis, og der havde været den ene tanke fremme efter den anden og blevet forkastet. Og da så dette areal blev til disposition, så jeg en mulighed for at løse den knude, som ikke havde kunnet løses. Og så jeg en løsning for at give København noget, som virkelig var noget, i stedet for at have et forfaldent åldersværft liggende derovre, og så få noget, som virkelig afsluttede en prægtig akse, som var i byen. Den flotteste akse, vi har. Alle var ikke lige begejstrede for hr. Møllers bidrag til den prægtige akse. Arkitekter argumenterede for, at operaen ville overskygge sine omgivelser og foreslog derfor at flytte den, så den ikke afsluttede aksen så endegyldigt. Hvorfor var det ikke til diskussion, hvor operaen skulle ligge? Nu havde jeg altså fået den her idé med aksen, med rette eller urette. Så vores standpunkt var, at vi ville donere en opera, der lå på det sted i aksen. Hvis der skulle bygges en opera et andet sted, det havde vi ikke noget imod, men så blev det ikke os, der kom til at bygge den. Herr Møller havde valgt Henning Larsen som arkitekt på projektet. Larsens første skitser til operahuset viste et meget gennemsigtigt hus, som blandt andet fik ros fra Akademirådet, statens rådgiver i kunstneriske spørgsmål. I den endelige udformning var facaden blevet ændret, så den blev mere massiv, og hr. Møller blev kritiseret for ikke at have udskrevet en arkitektkonkurrence om huset. Det var der flere, der opfordrede til, og så var min reaktion, og så kom fonden ikke til at bygge den. Hvorfor var det så vigtigt? Vi har ingen erfaring med fremmede arkitekter, udenlandske arkitekter, og vi vil overhovedet ikke have fornemmelse af, hvad det så ville komme til at koste. Og det var grund til, hvad valget så faldt på Henning Larsen. Hvad var det? Vi kendte Henning Larsen, vi havde samarbejde med ham. Så det var en naturlig valg? Ja. Jeg synes, at en opera er jo en fantastisk ting at arbejde med som arkitekt. Det er jo et stort projekt, ikke, med masser af problemer, masser af muligheder og masser af, hvad skal man sige, muligheder for at lave noget flot. Og jeg synes, at det var da helt flot at lægge det her i aksen. Der har været skrevet i aviserne om lidt kommunikationsvanskeligheder, kan man vel sige, mellem dem selv og arkitekten. Hvordan vil de beskrive det forløb? For det første vil jeg sige, at det er helt naturligt, at der er diskussioner med en bygherre og en arkitekt. Jeg har ikke oplevet noget byggeri, hvor det ikke har været tilfældet. Men der har ikke været nogen tvivl undervejs om, hvem det var, der bestemte, hvordan huset skulle se ud? Det er det kontraktlige normale, at det er bygherren, der bestemmer, hvad han vil have. Og jeg har gjort det klart fra første færd, at vi ikke ønskede et glashus, og vi ikke ønskede lameller. Og grunden er, at glashus efter min mening ikke ældes smukt. Og lameller er decenniums arkitektur. Det er ikke et århundredes arkitektur. Og det her hus skal altså stå længe. For lige bare lige at blive ved det med udformningen. Facaden har jo været omdiskuteret også i pressen. Ja. Og den har allerede fået nogle navne. Nogle kalder den en brødrester, tror jeg, det er. Er de tilfreds med sådan, som det der? Er det endt med tværbjælkerne? Jeg er tilfreds med huset, som det er endt. Fra begyndelsen har Mærsk Mc-Kinney Møller været personligt optaget af projekteringen af Danmarks nye opera. Han og håndplukkede medarbejdere tog på en turné til 12 af verdens operahuse for at se, hvordan opgaven har været grebet an andre steder. De studerede både de gamle klassiske operaer,
som La Scala i Milano og Covent Garden i London, og de nyeste operaer i Helsinki og Göteborg. Hvorfor var det nødvendigt, at I selv tog rundt og så alle de operahuse i Europa rundt om i verden? Hvis man ser rundt i verden, så står den slags bygninger, de står meget længe. La Scala har stået meget længe. Covent Garden har stået længe. Paris-operaen stod meget længe. Og denne her opera, Det Kongelige Teater, har stået længe. Og denne her opera kommer også til at stå længe. Så det er ikke et decenniumsprojekt. Det er et meget langsigtet projekt. Og det skal blive ved med at være første klasse, så det skal blive ved med at se godt ud. Så det er, det er udgangspunktet for den grundighed, der lå bag rejserne ud til operaerne, ja, rundt om i verden. Lære noget. Undgå at lave de dumheder og de fejl, som andre har gjort. Og man har været meget åben der, hvor vi er kommet frem. Og man har sagt til os, at sådan skal de i hvert fald ikke gøre, og sådan skal de i hvert fald ikke gøre. Jeg er lige lidt nysgerrig for at vide, hvorfor de selv følte det vigtigt, at de tog ud og så operahusene. De kunne jo have sendt nogle af deres folk eller nogle eksperter afsted. Ja, men Kruse har set mange flere operahuse, end jeg har. Men jeg har altså følt, at jeg selv ville vide mere om operahusene, og jeg tog ansvaret for, at mine forældres fond brugte så mange penge på den opgave. Fra starten af opgaven har Mærsk Mc-Kinney Møller bedt om råd fra verdens førende eksperter i teaterkonstruktion og akustik. Their overriding requirement really was that we should produce for them an opera house which had an acoustic which in their words was second to none. That's driven really the design and the construction of the building, and acoustics have had a very high profile in the project, not only here in the main auditorium but in the studio stage, the rehearsal facilities, and really throughout the whole building. Mærsk Møller har været meget opmærksom på fra starten, at hvis Det Kongelige Teater ikke kunne lide hans hus, for slet ikke at sige, hvis vi ikke kunne bruge hans hus, jamen, så er han jo dumpet til eksamen. Det tror jeg, han har været lysende klar over. Det lyder helt utroligt over. Og vi er slet ikke færdige med at udforske det her rum endnu. Det er hemmelighedsfuldt i alle sine mange farver. Og det er jo en drøm at kunne snuse sig ind i en klang på den måde. At kunne skabe nye klange, som vi aldrig har hørt før. Jeg er meget glad over, at det er lykkedes. Vi har meget dygtige rådgiver på det akustiske. Og jeg er meget glad for, at det er lykkedes. Mens byggeriet har stået på, har herr Møller holdt mere end almindeligt skarpt øje med projektet. Der er ingen tvivl om, at vi har da kunnet mærke på herr Møllers nærmeste medarbejdere, at det her, det var ikke bygningen af et tankskib i Korea. Altså, herr Møller har været inde i alle detaljer i det her byggeri, med en entusiasme, som er helt enestående. Altså, der er ikke meget i det her byggeri. Han ikke har været ind over, accepteret, bestemt, haft holdninger til. On one occasion he actually asked if I personally would take him round, which was a great honor. The building was nearing completion, and we had a look in every corner. We showed him the technical installations which we'd done, wagons and technical equipment on stage. And we went round the foyers and the auditorium. And I was very impressed by Mr. Muller's identifying details that he wanted to ask about, and picking up one or two of the snags that we were marking down as well. So that was a very successful time. Den her bygning, den har over 1000 rum. Det ved jeg, fordi jeg faktisk lavede dørnumrene. Så den har over 1000 rum. Og der er ingenting, der ikke er gået forbi herr Møller. Og der er ingenting, han ikke har stillet spørgsmål ved. Er der ingen ulempe ved, at en bygherre er så meget nede i detaljen? Nej, det er der ikke. Hvis du har fornemmelsen af, at der bliver lyttet, så er det jo et privilegium at få en bygherre, der lytter. Og derefter tager beslutningen. Et eksempel på herr Møllers grundighed i byggestyringen er,
at han bekostede konstruktionen af en model af facaden i naturlig størrelse i fabrikshallen her. Jeg har haft meget med skibsværftet at gøre, og der har vi haft et system i den årrække, hvor det var ønskeligt at lave modeller, nøjagtige modeller af maskinrum, og havde meget stor fordel ud af det. Og jeg har været ret modelorienteret i mit liv. Hvad lærte de, da de kom ud og så facaden, som den så ud dengang, i fuld størrelse? Man lærte mange ting. Mange ting, som ikke var godt nok. Arkitekten lavede om på mange ting. Der har været lange diskussioner om den facade, og det er måske det mest omstridte punkt i hele projektet her. Og ribberne her, de vandrørede ribber, de er blevet smallere end oprindeligt tænkt. Og jeg synes, det er acceptabelt, som det er. Det har været en lang vej, også for mig. Det har været en hård proces at komme igennem. Men jeg synes alligevel, når man ser det færdige resultat, også indefra, så synes jeg på en måde, at det fungerer godt. Men det vil sige, at det, jeg kan stå på dig, er, altså, at resultatet er blevet et kompromis mellem det, du ønskede, det bygherren, herr Møller. Ja, det kan du godt kalde det for. Sådan er det jo tit med byggesager. Der er jo hele tiden kompromis, og der er hele tiden diskussioner om frem og tilbage mellem bygherre og arkitekter. Hvor vigtigt er det, har det været for dem i hele den proces? Det er jo så et 4 år langt byggeproces, at de har haft kontrol med byggeriet, altså med resultatet. Man skal jo ikke bedømme sin egen indsats, det må man overlade til andre. Men jeg føler mig tryggere, end jeg ellers ville have følt mig ved at have fulgt det så tæt. Operen er udsmykket af nogle af Danmarks fremmeste kunstnere, nogle helt unge og andre mere etablerede. Olafur Eliasson har lavet lysekronerne, Per Arnoldi har lavet logoet og operaens fortæppe, og Per Kirkeby har leveret 4 bronzerelieffer til foyeren, og kunstnerne er dem, herr Møller har givet de frieste hænder. Og det, der er det enestående ved det her, det er, jeg jo aldrig nogensinde blevet bedt om at aflevere en skitse. Så herr Møller siger, hvis man afleverer en skitse, så er der så mange, der har mening om det, og det kan man jo ikke lave noget på grundlag af. Så jeg er heller aldrig blevet kontrolleret undervejs. Jeg har fuldstændig frie hænder, og det er faktisk enestående. Jeg har faktisk aldrig haft en opgave, hvor jeg har arbejdet så frit. Jeg kender hans bronzerelieffer og hans bronzer, og jeg synes, de er fremragende. Han fortalte, hvad han havde tænkt sig generelt. Og så sagde vi ja tak. Så påtog han sig det. Spændende menneske. Overdragelsen af operaen til staten blev fra første spadestik fastlagt til den 1. oktober 2004, altså en byggetid på 4,5 år. Intet andet kulturhus af den størrelse er bygget så hurtigt, hverken herhjemme eller i udlandet. It's a very complex 6-stage opera house with a very fine auditorium, and it's been done in such a magnificent time. I think due to some very good project management and some great enthusiasm from everybody on the design team and on the construction and installation teams. It's certainly been a record. I know of no other in my 35, 37 years work in this field that has actually been done as quickly. Da planen for operahuset blev lagt, der sagde arkitekten, at det ville tage 5 år at bygge. Ja. Og så svarede de til arkitekten, de får 4. Ja, tak. Hvorfor var det nødvendigt? Jamen, der kroger han det. Nå, må jeg høre. At der var en del, der talte om 6 år til at begynde med. Og så kom han ned på 5, og så sagde jeg, altså 1. oktober 2004, og jeg satte mig ind i, om det kunne lade sig gøre. Og det kunne lade sig gøre. Men hvorfor var det vigtigt, at det skulle bygges operahuset på rekordtid? Hvis man bygger en sådan bygning, og den får lov til at være længere om det, hvis det tager lang tid, så bliver det ringere og dyrere. Efter min opførelse. Det har været hårdt. Det har været meget hårdt. Også for mig, men også for medarbejderne i meget høj grad. Og på visse tidspunkter har det næsten, ja, frist til at sige, været helvede for at kunne nå de tidsfrister, vi havde. Men det er lykkedes. På dato? På dato. Det spiller en stor rolle for modtageren, at han kender datoen længe i forvejen.
og det spiller en stor rolle for hele byggeorganisationen, at det er klar over, at til den og den dato, der skal vi altså være færdige. Erfaringen med bygninger er jo meget stor udstrækning. At man, de bliver ikke færdige, før man flytter ind. Man jager håndværkerne ud ved at flytte ind. Skibe er noget andet. De bliver færdige til den dato, der er fastsat. Så det er også erfaringen fra skibsbyggeriet, de har taget med her? Ja. Altså, jeg mener, at jeg igennem et langt liv har lært, at det er fornuftigt at sætte en stram dato, og så få det gjort. Jamen her er vi så på scenen i operaen, og det er et fantastisk rum. Det er for danske forhold, for nordiske forhold, fuldstændig unikt, og det er for enhver musiker en drøm. Kan du komme i tanke om noget punkt på det her, i det her byggeri, hvor der er blevet sparet? Ikke. Nej, det kan jeg egentlig ikke. Man kan køre en hel scenografi på 16x16 meter i gulvareal ud til siden. Herude har vi den ene sidescene, som I kan se er i fuld størrelse. Når man så åbner, så er der altså en hel scene til hernede. Det er Nordeuropas største orkestergrav. 60 mand, 80 mand, 110 mand cirka. Der er fire store elevatorer bygget ind i gulvet. Vi har alt det nyeste grej, rent lysteknisk. Det er, efter min bedste overbevisning, en fænomenal akustik, der er kommet her. Måske en af de bedste akustikker, jeg overhovedet har hørt i et operahus. Det føles som en kæmpe, kæmpe stor julegave. Og man kan slet ikke, i hvert fald endnu, kan jeg ikke blive træt af at tænke over alle de muligheder, der er her. Det er et førsteklasses instrument. Det er som at få en violinist fra en Stradivarius i hånden. Altså i alle de store valg, altså de kostbare valg, million kroners valgene, der har Mærsk Mc-Kinney Møller altid valgt det, som de opfattede som det bedste, og det bedste er næsten altid det dyreste. Det er jo lidt uhøfligt at spørge, hvad en gave koster, når man får en gave, men hvad koster operahuset egentlig? Det ender på cirka 2,5 milliard. Der er kommet meget til. Det er blevet langt større, end det oprindeligt var tænkt. Det var tænkt med 4 scener, og nu har det 6 scener. Det var ikke tænkt uden takkeloft-scenen. Nu er takkeloft-scenen kommet med. Det Kongelige Teater havde ikke noget ønske om, at der skulle være balletfaciliteter. Og jeg fortalte modtagerne på højere niveau end Det Kongelige Teater, at hvis vi forærede et operahus, så blev det med balletfaciliteter. Så kunne man selv om, at man ville benytte disse balletfaciliteter, men vi forærede ikke et operahus uden balletfaciliteter. Så den pris på 2,5 milliard, den er altså noget højere end det, de oprindelige mente. Hvor meget mere? Det synes jeg, det er væsentligt mere end det, vi vil gå ud fra. Og der tænker jeg så lidt på, at deres virksomhed har jo skabt meget store værdier ved at fokusere på lønsomhed og på påholdenhed. Hvordan hænger den ånd sammen med den rundhåndighed, som de altså har givet udtryk for i byggeriet med operaen? Vi er vant til at arbejde med kvalitet, hvor mennesker er højeste kvalitet, hvor skibe er højeste kvalitet. Og hvis vi bygger et operahus og forærer det til den danske stat, så skal det være høj kvalitet. Det ligger i virksomheden og i mit blod. Enten eller. Men altså, hvad skal jeg sige, den rundhåndighed, der ligger i, at de ikke på noget tidspunkt har sagt, nu bliver det for dyrt, er vel lidt i modsætning til den påholdenhed, som normalt kendetegner deres virksomhed? Altså, vi er ikke påholdende. Vi passer på pengene, men vi er ikke påholdende. Nej, jeg synes ikke, at det er imod, hvad vi gør, fordi når vi ikke har erfaring i at bygge en opera, men vi har erfaring i at bygge et skib, men vores skibe, det er førsteklasses. Og operaen er altså også, som den skal være, når det er en nutidig opera af kvalitet.
Herr Møller føler, at det her det er den store gave til det danske folk. Og det er hans bidrag til Danmark. Og det har været vigtigt for ham at, ligesom at forfølge det fuldstændigt ned i alle detaljerne for at få det rigtige produkt frem efter hans mening. Og det har han jo også fået. At A.P. Møllerfonden en skønne dag skulle kunne give en gave som operaen, kunne ingen forestille sig, da herr Møllers far og farfar gik fra dør til dør i Svendborg i 1904 for at skaffe kapital til et dampskibsrederi. Sådan startede ikke desto mindre Danmarks største private virksomhed, som nu har givet sit hjemland en gave til 2,5 milliard. Jeg har ikke sat mig noget personligt aftryk. Jeg har sat et aftryk fra mine forældres fond. A.P. Møller og hustru Chastine McKinney Møllers fond til almindelige formål. Hvordan tror de, hvis man nu forestiller sig, at deres forældre kunne se, gå en tur i byggeriet derovre i dag, inden det bliver afleveret, hvor det står helt færdigt. Ja. Hvad tror de ville synes om det? Min far ville have sagt, Mærs, du har brugt mange penge. Det var det, han ville hæfte sig ved. Ja, men han ville også hæfte sig ved kvaliteten. Men, han var et kvalitetsmenneske. Men ikke også, han ville hæfte sig ved, at de altså har ført firmaet frem til en velstand, som gør, at fonden kan donere så stor en gave? Forhåbentlig. Det tror jeg. Så han ville være stolt? Ja, det må man jo håbe, han ville. Stolthed er ikke noget, der ligger i vort blod. Man er glad for at have udrettet noget. Men jeg føler mig ikke stolt over det, jeg har præsteret. Det gjorde min far heller ikke. Ja, hvis ikke stolthed, hvad er det så for en følelse, de har, når de er glade for at have udrettet noget? Jeg synes, der er en forskel på glæde og på stolthed. Stolthed er sådan lidt egoisme. Glæde er lidt anderledes. Lidt mere ydmygt. Man er glad for det. Ja, det er mere ydmygt. Man er glad for det, at det lykkedes.